Så blev det mandag den 2. december, og det er gråt vejr. Det er virkelig kedeligt vejr. Jeg var tidligt op i dag. Børnene skulle i skole, og jeg har fulgt den mellemste i skole med hans adventspakker til klassen. Og den lille, han fik adventsgaver med i fredags, og sådan får han løbende med uge for uge. Men det er bare meget nemmere, at den mellemste får gaverne med. De er kun 10 i hans klasse, så har de det at hygge med. Og så åbner det jo så om mandagen eller fredagen, det er op til dem. Ja, den store vil ikke have dims med i klassen, fordi det plejer forældrerådskassen, hvis der sørger for. Så det vil han ikke have. Prosit, Gorm! Men han har kalendergave med, og det skulle være noget spiseligt i år. Og den lille har haft kalendergave med i skolen, det skulle være noget til klassen kunne bruge. Men det har den mellemste ikke, så jeg tænkte, de skal have deres adventsgave, og det har vi gjort hvert år, siden de har startet i skole. Så det er også helt mærkeligt, at den store ikke skal have med længere. Det vil han simpelthen ikke så. Men ja, jeg har lillebror hjemme i dag. Han er stadigvæk syg med feber og hoste. Og ja, men den er den er faldende nu, hvilket er rigtig dejligt. Den er ikke lige så høj, som den har været. Og ja, nu må det gerne snart gå væk alt det sygdom. Vi har jo lige haft storebror med en kold lungebetændelse. Så må vi se, om det er det med lillebror også. Indtil videre har han ikke haft de samme symptomer, som den store havde. Jeg skulle lige have briller på. Ja, fordi jeg får nogle beskeder med kameraet indimellem. Nå, så ja. Men det er slet ikke den samme sygdomsforløb, som den store havde. Fordi den store startede ud med helt almindelig ondt i halsen, og ja, og så kom hosten, og ja, og det her, det er bare feber. Feber, og så er der kommet hoste her henover. Altså, ja, fredag sagde jeg også, ikke? Men den startede først rigtig her, og tog til lørdag, hosten. Så det startede med feber, og nu må vi se, hvor den bærer hen af. Men ja, og vi har aftalt ham og jeg, nu lægger han lige og putter under min dyne, for det er åbenbart det bedste, når man er syg. Så vi har aftalt her, at vi skal sætte julefilm på her i dag, og lige at sidde og hygge med det. Det vil jo være rigtig rart, lige at få sat julefilm i gang. Jeg har også set julefilm i weekenden. Vi satte os jo ned for at se julekalender i går, og vi havde bredt op på sofaen til ungerne, og det endte jo med, at lillebror faldt i søvn midt under julekalenderen, og de 2 andre meddelte lige pludselig, da vi havde set vi skulle have set 4 i går. Det gjorde vi ikke. Vi så 3, da de var ved at være igennem nummer 2. Det var Tinka, eller nummer 3 var Tinka, og den lillebror sov for længe. Så dem skal vi lige have indhentet i dag. Så sagde de 2 store, nu går vi i seng. Så de var alligevel pænt tidligt i seng i går, men ja. Men de er blevet så store nu, så de lige pludselig godt kan sige, nu er vi træt, nu går vi i seng. Men det er jo bare hyggeligt. Men jeg synes, vi skal til at åbne nogle julekalender. Jeg har jo stadig den her. Fuldstændig Anja 4 år. Men jeg synes, det er hyggeligt. Vi har, altså mig og manden, vi har jo en ny hvert år, så vi kører i det samme. Jeg glemte at vise. Også en lille karamel med Dairy Butter. Ja, Dairy Butter. Så. Og grunden til, at jeg ikke har skiftet på den der, det er fordi, det er børnene, der gør det. Skifter den.
Så det har jeg lovet at gemme til dem. På mine nøddeknækker. Så. Den her. Den er altså fantastisk fin. Så også det her. Det gør den altså lidt specielt. Ja. Okay. Nummer 2. Den gemmer sig herfra. Ja, jeg ved ikke, hvor længe jeg har håndcremen, fordi den brugte alle af i går. Det er dejligt ting, der bliver brugt. Jeg er sultet. Men det er også nogle store ting, de skal holde. Body butter. Så, jeg lagde også mærke til det, der jeg slet ikke mærke til i går, at på indersiden af lågene, der er der et lille billede også. Det er ikke til at se. Det er selvfølgelig for i dag, er det et lille hus med grantræer. Jeg nåede slet ikke set, der var billede på i går. Der var jeg så overrasket over gaven. Det var bare snif nu. Og en sød detalje. Nå, lad os se, hvad det er for noget. Den begynder jeg altså ikke at smøre mig ind i nu. Så, lad os se. Det er a very shiny nose. You'll ever say. It glows. Body butter softening formula with mistletoe kisses scents. Det var også det, der var i den anden gård. Mistletoe. Det er måske det dufter af. Wow. Ja, nøjagtigt samme duft. Mistletoe. Ja, spændende. Så, ja. Og vi har kørt i den samme. Så, op på 2. Den må jeg prøve. Næste gang. Ja, men bad, så passer det lige. Ja. Og den her. Og jeg har stadig ikke fået kigget. Der var den der fra i går. Jeg var igennem herovre i går, kan jeg huske, så der var ikke noget. Og så finder jeg 4'eren. Det var 2'eren. Der var lige her. Og som den kloge nok at se, eller den skarpe, der mangler et fed. Det fortæller jeg lige om lige om lidt. Gør vi sådan her. Og det er igen en lille lyserød pose. Snakker du, Mercedes? Den ligger lige her ved siden af. Det er den gamle af mine piger, ikke også? Så. Da. Ja. Spændende. En brun farve. Ja. Spændende. Den er pæn på sin egen måde. Men den bliver sjov at putte sammen med. Nu må vi se, om jeg fuldstændig får farveforvirring. Så er vi oppe på. Der var faktisk lige 2 ved siden af hinanden der, hvis man kan se. Nej, lille hjerte. Det er mors kurv, ikke også? Jeg mangler jo en i æsken. Det var fordi, at jeg fik jo en idé i går. En helt crazy idé. Og det var jo, at få den på pindene. Jeg sad selv med og tænkte på farver i går aftes, da jeg sad med mine julestrømper, og vi skulle se julekalender og sådan noget. Og jeg tænkte, jeg vil jo godt lave tjala, og jeg skulle starte til januar og alt det der, men de der farver, de gibbede altså lige i mig. Jeg har min kakao med i dag, med min fine julekop, som jeg ikke kan huske, hvor jeg har fra. Men her kom det her frem. Og nej, det er ikke sofiskar. Det kunne jeg da ellers godt lide. Det er simpelthen begyndelsen på et lange linjesjal. Jeg sad i går og tænkte med alle de der farver, og lange linjesjal, det er jo lavet til, at du kan putte en hel masse farver på, og uvilkårligt garn og alt muligt.
Så jeg tænkte, at det kaster jeg mig simpelthen ud i. Der er jo ikke så meget. Jeg ville også gerne prøve at se, om jeg ikke kunne. Så det var advent, den første advent, der er kommet op. Der er det her lille stykke tilbage. Og der tog fanden simpelthen ved mig, og jeg tænkte, ej, nu vil jeg altså gerne prøve at få det på, fordi min idé kørte ind i hovedet. Og jeg har jo lavet, jeg købte opskriften tilbage i 23. Jeg har i hvert fald lavet lange linjesjalet før, og tænkte, der gik jeg også i gang med at lave det til mig selv. Men nogle gange er det sådan, når jeg er i gang med mit strik, så kan det godt ændre sig. Såsom, er der en, der er mere forelsket i det, eller passer det mere til en, eller det er jo som vinden den blæser. Og hvis jeg lige pludselig, når jeg er nået et stykke langt og tænker, om den her, den ved jeg, den vil kunne gøre en anden glad, eller et eller andet, så ryger den jo nok videre. Men den her gang, der satser jeg altså på, at det bliver til mig, og det er ud af min julekalendergave. Men nu må vi se. Fordi mange af de ting, jeg laver, og især jeg sætter mig for, at det er til mig, så hænder de videre. Og det er ikke fordi, jeg ikke selv vil bruge det eller noget, men jeg elsker også at gøre folk glade med mit strik. Men jeg nåede i hvert fald det her lille stykke i går på julekalenderne. Det er ikke særlig langt, det ved jeg godt, men det var lige sådan et, jeg tror det er 10 grams fed der i. Jeg har ikke lige fået målt, men det tror jeg. Der var en hund, der siger noget. Lady! Lady! Hvad er der, Skatteby? Hvad siger du dog? Jeg blev helt bekymret. Ligger du og snakker til mig dernede? Ja, det må du også gerne. Nå. Jamen, du er fin. Du er så fin. Jamen, jeg elsker også dig. Ja, det ved du. Ej, du skal ikke hoppe op lige nu. Nej, du skal ikke hoppe. Du har bladet i pelsen. Hvor kom den fra? Det er for gåturen. Ja. Så hop du ned. Ja, du er fin. Ja, du er så fin. Nå. Ja, så skidt. Så er det ikke dagens kat, så er det dagens hund. Så er det et lille kig. Det er simpelthen så beskidt lige nu. Ja. Så. Så har vi kigget. Ja, så har vi kigget. Ja, jeg har kigget. Men du er fin. Du er en fin pige. Ja, du er fin. Så kan du hoppe ned igen. Jo, du kan hoppe ned igen. Så. Og jeg har nået kun 2 pinde, tror jeg, går aftes, efter at jeg havde pottet på den her, fordi nu ville jeg have startet op i det sjal. Og jeg sad jo og tænkte på Svindinge julekalenderen i går, og skal arbejde lidt videre i dag. Den hvide tråd er kommet på nu. Og jeg har ikke besluttet mig endnu. Jeg er stadig lidt i vildrede, fordi jeg har mange idéer. Jeg har også tænkt på, at nogle af de idéer, jeg har tegnet og skrevet ned og skitseret, de skulle måske sættes sammen på en eller anden måde. Ja. Kan man lave noget fiksfakseri? Kan man lave nissehue med striber? Det kan man jo godt, det er slet ikke det. Men kan man lave halve nissehuer? Kan man lave, ja. Så er mange ting. Kan man kombinere et pandebånd nissehue? Kan man komponere sløjfer og nissehuer? Ja, det må jeg jo finde ud her i løbet af dagen. Jeg har tænkt mig at påbegynde. Men lige nu er jeg prøvet at se, om jeg kan sætte nogle af de idéer, jeg tegnede i går, og sætte dem sammen på en eller anden måde. Det har jeg tænkt meget på, om de muligvis kan sammensættes, og det skal jo ikke være noget stort. Så jeg tænker, at det bliver i den størrelsesforhold, så det bliver til nissesnoren. At det er i miniatyrudgaver. For hvis jeg skulle til at lave en nissehue størrelse stor, jamen så kan jeg fortsætte ind i det nye år. Men man behøver heller ikke at projektet færdigt. De var meget interesserede i at få læst historien op. Det var rigtig hyggeligt, og jeg startede egentlig med at læse den op for min mand og den mellemste. Og så lige pludselig så sluttede de 2 andre sig til, fordi det var da en meget sød historie, og
Svindinge skole var jo med i, og det var alt sammen noget, de kunne relatere til i den der historie. Så det var ligesom om, at den var ekstra spændende ved, at den foregår i Svindinge, og den har handling i Svindinge, så det er jo bare, det var bare hyggeligt, og det var noget, vi samledes om. Og det havde jeg faktisk ikke regnet med. Men ja, man skal bare begynde at læse herhjemme, så indfinder alle sig, både mand og børn og dyr. Så det er jo super hyggeligt. Så. Og jeg kan se, at mine videoer, jeg laver, de bliver der længere, end jeg regnede med. Jeg havde tænkt mig, at det kun var i oprindeligt havde jeg tænkt mig, at det skulle være et 10-15 minutters afsnit hver dag. Og jeg kan da godt se, at jeg er da fuldstændig gået over min egen plan for det. Ja. Men ellers, jeg har jo juleøringen på i dag. Og i dag er det, jeg vil se, om jeg kan se dem. I dag er det rensdyr. Der. Små fine rensdyr. Og de er simpelthen så cute. Men en anden ting, vi skal i dag, som ungerne har glædet sig rigtig, rigtig meget til, det er, jeg har været i Harald Nyborg og Snolle her for en måned siden. Og jeg havde jo været ude og købe dækservietter, men. Så et par dage efter, så var jeg jo så i Harald Nyborg, og så faldt jeg over de her, de har derude. Hvor du selv kan sidde og dekorere dem, eller tegne og male på dem. Og det skal jeg og drengene simpelthen sidde og lave i dag. Det kan de godt lide sådan noget. Og de har også valgt, hvad for nogen der er deres, og jeg kan ikke huske det, så jeg håber, de selv kan huske det. Det kan de nok godt. Og jeg synes simpelthen, det er så flot. Det er en genial idé, og du får lov til at sidde og tegne, mens du sidder der. Så det er planen for i dag, og da de hørte, at det var i dag, vi skulle lave det, der blev de simpelthen så glade. De har virkelig ventet på den der. Så ja, det bliver lidt kreativt i dag, og jeg ved, ungerne glæder sig. Og så skal vi have gang i Svindinge julekalenderen, fordi nu er der jo kun 6 dage tilbage, så vi skal have et resultat. Så jeg håber, jeg vender tilbage her senere med resultatet. Halløj. Så blev klokken 21. Jeg har ikke fået filmet så meget i dag. Jeg har haft en begyndende migræne. Den er ikke brudt ud endnu. Og jeg håber et eller andet sted, jeg måske kan afværge den, eller den ikke bliver så slem. Men jeg fik en begyndende migræne, så det er meget begrænset, hvad jeg har fået udrettet af ting i dag. Og ja, så der er blevet hygget lidt om ungerne, og fået lavet lektier, og ja, gjort klar til skoledagen i morgen. Men ellers så har, ja, og her til aften, der fik vi lige pludselig, altså der var drengene jo til gaming, de 2 af dem, og den store havde en kammerat med hjem til gaming fra gaming her til aften, så der var lige pludselig gang i den her, så super hyggeligt. Og ellers så, så fik jeg jo hygget med lillebror, mens de andre var afsted. Vi begyndte på vores dækservietter og tegne på dem, og ja, og det er jo noget, der heldigvis tager lang tid, så det var faktisk et godt køb, fordi det er noget, man kan bruge længe. Men ellers så, ja, i går, jeg viste jo tidligere, at jeg var gået i gang med et sjal på min julekalender, som jeg håber bliver til noget.
spændende. Den dagens farve, den brune, den er jeg meget, den har jeg tænkt meget på i dag. Men der har jeg Langlinjesjælen af Liselotte Weller. Og det er i den princip, jeg går ud fra med de der striver. Jeg synes, de er rigtig fine. Og så ved jeg ikke, om jeg bare fortsætter med det garn, jeg har, og så tilføjer noget af det andet garn, jeg har. Men jeg tænkte, altså det var den, der kom til mig lige med det samme sådan den aften, og jeg i går aftes, så jeg tænkte, nu prøver jeg at hoppe ud i det, og jeg har jo lavet det før. Så, men jeg har begyndt på næste farve. Sådan her ser det ud. Så jeg begyndt på næste farve. Det var jo 1. december. Og nu tager det jo lidt længere tid. Og det gik jo forholdsvis stærkt det andet, fordi det er jo det smalle stykke. Hyggeligt lille arbejde. Der skal jo ikke tænke så meget. Der skal bare tages ud indimellem. Så det skulle lige pludselig på et tidspunkt ende med at blive 190 cm langt, synes jeg der stod derinde. Jo, deroppe. Der står, at hver vinge bliver 45 cm. Men fra spids og til spids, altså ja, der skulle den blive 190. Så det er jeg super spændt på. Hvordan det så ender i det her garn, og hvor meget jeg skal tilsætte af noget andet. Eller om man skal gøre det færdigt til næste år, hvis man køber en ny garnjulekalender. Nu må vi se. Men jeg tænker, at det var et godt valg til det. Og det er jo ikke noget, jeg satser på at blive færdig med overhovedet i december. Det må godt vokse ind i januar. Og længere nu har jeg jo sat det i rækkefølge i kassen, så det burde være nogenlunde til at... Og så har jeg jo mine videoer til at se, hvad jeg trækker. Så ja. Og så har jeg jo været i gang med en strømpe i dag. Og den har da rykket sig en lille smule. Jeg har nået til at skulle lave det lille hulmønster, der kommer. Og lige tage pinden ud her. Det er simpelthen så fine farver. Altså, what not to like. Ja. Så flot. Skal vi se, om vi kan se mønstret. Eller mønstret. Der er det her. Fine lille hulmønster her. Og det er jo simpelthen så yndigt, så hvis jeg kunne gøre det der igen, jeg gjorde lige før. Jeg ved ikke, fordi så vidt jeg kan se på billedet, så skulle det syes sammen. Nu gør jeg sådan her. Hvis man gør sådan her, så bliver det sådan der. Det var meget sødt. Så jeg er lidt spændt på, om jeg skal følge den, og så tror jeg nok, man skulle sy sammen, så den her kat kommer frem, eller om jeg bare vil kunne bukke den ned og have den sådan her. Jeg er sådan lidt i tvivl, fordi begge dele ser jo godt ud. Så, men ja, næste farve, eller jeg har jo fra i dag af strikket det der lille stykke. Det kunne egentlig være, at jeg skulle sætte maskemarkør på det, jeg når. Jeg har en her. Sådan så jeg nogenlunde har en idé om fra dag til dag, hvor jeg fandt sådan en lille en her. En lille Ninos. En lille fin Ninos, og den er fra Timo. Så det var det sidste. Og så er det nemlig sådan, at jeg har en lille bog her. Så jeg kan finde den frem.
Det er sådan, at her på vores vej, der har vi en digter boende. Hun har skrevet en bog, og jeg er jo meget til klassisk musik, og elsker alt slags musik, men klassisk musik og digte og bøger generelt, men jeg er sådan en, hvor jeg elsker sådan noget her. Jeg har nemlig den her lille bog af Jette Stranum, og det er haiku-digte. Og jeg har aftalt med Jette, at jeg godt må læse op for hendes fine bog, som hun selv har skrevet. Og den står blandt andet Jette Stranum, haiku, årstiderne og livet. Hun har skrevet sådan en fin lille bog, og vi har været så heldige at få den signeret af hende. Men helt fantastisk menneske er hun, og det kan man også se i hendes digte. De er virkelig gennemtænkt. Og jeg har både fået lov til at vise frem og læse op. Og jeg nåede det ikke i går. Jeg havde bogen klar. Jeg fik ikke gjort det. Jeg kom først i tanke om det, da jeg havde redigeret og lukket af. Og det beklager jeg, Jette, når nu jeg har fået lov til det. Så jeg tillader mig i dag at tage 2. En fra i går og en fra i dag. Fordi så er vi med. Og der er jo sådan, at der er, så vidt jeg husker, 25 digte i. Så jeg regner med, at jeg potter til og med den 25. som jeg havde planlagt, så vi får brugt alle digtene. Og billedet er simpelthen så små. Og så vidt jeg husker, er billederne der i både taget i de skove, hun kommer rundt omkring, er de sat ind fra. Og hun maler jo også, og det er helt fantastisk, det hun laver. Altså hun er både en kunstner på skrift og en kunstner. Altså fantastisk. Altså kan man se det? Det er de 2 digte vi tager i dag. Og så lukker jeg af her bagefter. Så det bliver det jeg afslutter med. Så jeg vil sige tak for i dag. Og så vender jeg tilbage i morgen. Så må I alle sammen have en rigtig dejlig aften. Og tak fordi I ser med. Og jeg er simpelthen så glad for at I har tid til at se på min lille blog. Der er jo så mange af dem der har været her længe. Der er så fantastisk. Jeg prøver også selv at følge med. Det er svært. Og jeg forsvinder nok lidt i mængden. Men jeg er så glad for jer der finder. Jeg er så glad for at I finder mig og ser mig. Jeg er simpelthen så af hjertet taknemmelig. Og tusind tak. Så I må meget gerne kommentere og like. Det gør mig kun så glad. Så tusind tak. Om billedet i skoven. Spidse blyanter. Klar til at indskrive vogn. Må der være nu. Næste. Visne bladets dans i den kolde forårsvind finder sollunt læg.